Inden den her video den lige helt starter, så skal vi lige lave en advarsel, fordi der er nogle ting i den video her, som der er nogen, der ikke synes, det er rart at se. Der er for eksempel et dyr, der bliver skudt, og et dyr, hvor der bliver taget indvoldene ud af det. I skal huske, dyrene er døde med det samme. Vi skyder dem. Og der er ikke noget forkert i den måde, vi gør det på. Fordi hvis nu ikke vi skød dyrene også jægere, så, så ville bestanden af dyr jo være mega høj, og på den måde ville alle dyrene dø, fordi der ville komme virus i dem. Så bare lige husk det. Men ja, lad os bare komme frem til videoen. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi ud og bade lidt og sådan noget. Vi skal ud og bade i en sø, hvor der er en badeanstalt. Der er vipper og alle mulige vinterbadeanstalt. Og selvfølgelig i aften, der skal vi jo også lortehøne. Faktisk en hane. Nå, men i aften, der skal vi jo også på jagt. Og det er kun lige Axel, der kommer til at være på jagt i aften, fordi at, jeg bliver hjemme og redigerer lidt video. Sådan vi jo kan få en masse videoer ud til jer, der ser med. Så ja, glæder jeg til videoen. Nu sidder vi i bilen og på vej til søen. Så ja, jeg tænker bare, at vi cutter her, indtil vi er nede på søen. Så er vi ude at bade igen, William, hop! Sådan. Og der er masser af fisk i det vand her. Yep. Det er dejligt, mega dejligt. Det er dejligt. Jeg skal lige over på badebroen. Ja, den der, jo. Jeg bliver nødt til at svømme hundesvømning, og det er sådan, at jeg har kameraet. Kan vi bunde her? Nej. Nå, slet ikke. Nå, men så er det heldigt, jeg har sådan en badeponton, fordi GoPro, det kan flyde. Har du spændt det fast i armen? Ja. Godt. Ellers så kan den dog flyde. Kan vi bunde her? Hvad? Ja, den stiger. Er vi klar? Ja. Lige ud eller skråt ud? Skråt ud. Jeg tror, jeg holder mig for næsen her, fordi jeg ved ikke lige, det gør jeg. Det er ret. Er du klar, Laks? Skal vi op samtidig? Nej, det gør du. Okay. Du gør det først. Hvor dybt er der? Jeg kunne ikke bunde der. Jeg fik et chok. Kunne du så stikke bunden? Fuck. Det er mega dybt. Jeg er en idiot, hvis jeg ikke gør det først. Jeg fik det næsen. Ja. Så burde vi godt gå bunden her. Lige præcis. Ja. Jeg tjekker jo, hvor langt ud vi kan gå. Ja. Så, nu er vi ude på midten af... Så skal vi lige prøve at lave en bombe. Er det godt, Vilo? Det er fint. Ti, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Så kom vi hjem efter badeturen her. Rimelig varmt vand faktisk. Rigtig lækkert. Ja, så nu der skal vi vel egentlig bare have noget frokost og så vente på, at vi skal på jagt. Og måske klappe lidt med hunde eller noget. Og der kommer en video ud, og det her det bliver den anden video, der kommer ud. Så husk at se den anden video. Så skal vi ud på jagt igen. I kan se, at vi sidder på ATV'en her. Og i dag der skal man bare ud af pyres. Altså det vil sige, at vi skal gå liste rundt til dyrene. Så ja, det bliver fint. Men vi skal starte med at sætte tårn i. Det er klokken 9. Så ja, lad os bare komme afsted.
fuldstændig. Den lagde sig ned. Det er skrald. Nu ligger den måske der lidt. Ja. Der kom en hare. Der var en hare. Hold da kæft, den er død. Den er helt død. Væk. Jeg fik det fandme godt, jeg gjorde. Super kuglefang. Alt perfekt. Jeg kom bare til at vende skydestokken forkert, så jeg kunne vende den om. Fandme godt. Sådan, Axel. Sådan. Anden dag. Tredje gang vi er på jagt. Anden gang jeg er på jagt. Jeg var ikke afsted i går. Der var William til gengæld ude at skyde en buk. Det er en speciel buk. Den har lidt uens opsats. Det er jo. Hvad, skal vi gå og kigge på den nu, eller Ja, skal vi går vente? Ja, jeg får den op der. Fuck. Det gik godt nok også stærkt. Jeg skal holde den der. Ja, og man kunne bare se, hvordan den bare stod, og jeg var... Du har en ben afsted. Der. Ja, se her. jeg finder dig. Det er godt. Så kan du gå hen og spænde det. Det er slet så godt, og vi har også lige set den over, jo. Der var også lige en skovmor, ja. Ja, der er også lige en skov ude. Hold da op, det er skudt, den er fin. Den er lige der. Den er skudt lige på bladet. Og en fin buk. Ja. Ja. En ulige 6 ender. Ja, Er det det ikke er vel det? ikke meget galt, fordi Nej, der er måske en, næsten en 6 ender. 3. Det er sgu egentlig... Den der tak, hvis den havde været lidt større, så havde det været en 6 ender. Så er det en 6 ender. Men den er meget I kan se, som en 6 ender. 1, 2, 3. 1, 2. Og så lige den lille her, det er 3. Ja. Så det er tæt på at være en 6 ender, ja. Fedt. Tillykke. Til os. Den er godt nok fin. Ja, den er rigtig fin, den der. Den ser ikke... Det er da helt vildt, og så kommer den lige gående. Jeg kan ikke se den der. Nej, det er bare fordi, jeg er lige en lille smule højere end Hvis dig. du ikke havde været lidt højere end mig, så havde vi ikke set den. Nej. Cool nok. Vil du have kameraet igen? Ja, det kan jeg godt. Her skal vi bare have den tilbage. Så kan den slæbe ud til vejen. Klokken den er 21.43. Yes, vi Så slår. det er sådan, Det er da egentlig nemt sted, vi lige har skudt den. Den skal bare lige derud. Den må dejligt rundt der. Må du se det? Hold da kæft. Prøv at se det der. Sådan er det. Ja. Men der er ingen kødspild på den her, for det er kun det forreste løb, altså borgen, Ja. som går i stykker. Og så har man ryggen her, og så har man de 2 bagkøller, som ligesom er hovedmaden. Det var Og så satme halsen godt. også, som også er hovedmaden. Prøv at se, hvor fint den er her. Jo da. Det er nu altid godt at pyrse. Hvor længe har vi pyrset? Far? Hvor lang tid tror du, vi har pyrset? Det ved jeg ikke, kvarter. Kan Nej, være det passer ikke. Jeg gik ned ved en halv time. en halv time. Vi har siddet i tårn fra klokken 7 til 9, vel? Far? Ja. Og så pyrsede vi lige den her halve time og fandt den her. Ja. Så kører vi ud og ændrer bukken. Så, nu skal vi hen og læse bukken på. Kan se, den ligger her. Det er hurtigt nok. Ja, det gør det da. Og det var godt, vi kom i gang. Kan du tage ved foran? Skal jeg tage ved... Forbenene. Kan du også tage ved bagbenene? Skal du ved det? Ja. Okay. Fint. Så vi lige... Ej, ikke den der side nedad. Og hvad så? Lige den gamle side. Opad. Ja, det var meget Jo. skidt ud af den på den anden side. Sådan. Så ligger den godt der. Der ligger den godt der. Hvad gør vi så med alle de der stole? Dem skal vi bare have ovenpå. Ja. Op med dem. Skal vi bare lægge dem her bagved? Og det her. Oven i... Hvem, hvor er den anden skydestok? Ligger den nede? Ja, det Den gør ligger den. heroppe. Den ligger heroppe. Den ligger Nå ja, jeg tænkte den... ligger ned under.
et eller andet tilfældigt sted, hvor vi lige kan få den til at passe. Ja, det sidder fint nok. Goodie. Sådan der. Så Axel, så kører vi hjem af. Yep. For stille og roligt. Lidt mere fart på. Skifte, eller skal jeg bare Kør bare. Så, skal du tage den her? Så, ja, det kan jeg godt. Det er ligesom Axel, han Han skulle lige. Ja. Hvad så? Ja, der ses der en buk. Hvad? Et gaffelbuk? Nej. Eller? Ulige 6 ender. Så står vi her igen og er ved at brække dyret. Det er ikke så tit, man skyder 2 bukke i streg. Nej, der kom luftrøret. Var det ikke det? Luftrøret, ja. Ja. Det sidder ved cirka samme måde som på et menneske. Og så på undersiden af luftrøret, der sidder spiserøret. Det er det her. Og det skal man lige huske at binde hul på. Nu skal vi binde den ud på det. Så skal vi den af der. Det spiser rådet der. Og det er ikke samme måde, det sidder på mennesker. Jo. Det sidder på samme måde. Så bliver den kastreret. Så har den ingen boller længere. Nej, det har den ikke. Nu rammer du ikke mavesækken. Nej, jeg prøver på at undgå det. Det gik da meget godt. Ja, han skal bare lige helt meget op. Ja. Filmer du? Ja, jeg filmer. Det var det. Nej, hvor fint. Der er ikke engang hul på. Det er mavevæv, er det det? Er det ikke det? Eller det der tarmvæv, eller hvad det hedder? Væv. Det er mavesækken, den der. Jamen, vi der har er væv. Og det her, det kalder man slaget. slaget. Det er også det, man pakker leverpostej i, når man bager den. Det er pisse godt til at lave mad med. Bare ikke, altså det er jo rådyr, det her. Se hvor fed den er egentlig. Det er fedt, at det her. Nej. Det er Hold den her. da kæft. Ja, det er en god, kraftig buk, den her. Altså, vi skal lige så vi kan få hovedet bøjet til den anden side. Kan du det? Drej hovedet og stå af den. Ja. Ja, det er ikke så vigtigt. Hold da kæft, der er meget fedt i den. Fordi der lå et hjertestykke, eller sådan et eller andet. Ja. Skal jeg holde ved den? Der. Ja, du holder ved. Bare hold ved benet der. Er det hjertet ved helt ud? Spiseåret, det var så luftåret også skudt over. Nå. Så der er ikke noget forbindelse. Der er ikke så meget at gøre. Den er kommet galt afsted. Der kommer leveren ud. Du skal holde ved. Ned, bare ned og stå på den her. Bare skynd dig med en fol på. Der kommer lever og Det er lungerne, der kommer. Så fik jeg også lungerne lidt. ud.